Har du nogensinde spillet luftgitar, så er Percross sandsynligvis tegneserien for dig. Har du aldrig spillet luftgitar, jamen så er Percross måske alligevel tegneserien for dig, fordi det her er noget af det mest underholdende, jeg længe har læst. Percross er de to finder, Ahonen og Alara, er historien om bandet Percross. Det består af forsanger og guitarist Akseli. Han staver ikke specielt godt, fordi de skulle egentlig hedde Kerberos, og beklageligvis synger han heller ikke specielt godt. Udover ham, så har vi Lilja, der står for keyboard, design og stort set alt muligt andet. Den aldrende hippie Kervinen på bas, og Bjørn på trommer. Bjørn er en bjørn. Det fungerer. Bare roligt. Trommer. For nu at kompensere for de manglende sangevner, så bliver de nødt til at få en ny forsanger ind, og det bliver Aiden. Men det er nu stadigvæk Akselis ambitioner, der driver bandet. Hans ambitioner og hans forhold til musikken, som er lidt specielt. Fordi når nogle mennesker siger, at musikken kan få dem til at svæve, så mener de, det er ikke helt håndgribeligt. Det gør Aksel. Percross er heavy metal på tegneserieform. Den er fyldt med fede bandnavne. Den er fyldt med humor, storladenhed, sorte, dystre tabloer og folk, der tager sig selv meget alvorligt. Til grund for det hele ligger, at de to finder har formået at kombinere en grundlæggende soap omkring Akselis liv med en god del humor og lige præcis nok horror til at give det hele noget kant og gøre det rigtig, rigtig spændende. Det er lidt som at se en rigtig, rigtig god tv-serie, hvor man bare har lyst til, at det ikke skal stoppe. Der måtte godt bare fortsætte til evig tid. Slutningen her kan måske godt føles lidt abrupt, som om man har ligesom ramt et vist antal sider, så nu bliver vi nødt til at gøre det færdigt, men man tilgiver det gerne. Og det gør man blandt andet, fordi der på bagsiden står, at Percross er blevet en international succes, og der er en fortsættelse på vej. Og så er det let at tilgive meget, når nu man er så godt underholdt, som man er. Jeg måtte flere gange under læsningen forklare, hvorfor jeg sad og grinede, men en god joke skal ikke forklares, den skal opleves. På samme måde er det med Percross, den skal opleves. Og det synes jeg, du bør gøre. Tak fordi du kiggede med.